Nej, det er det ikke. Diktatorer kan være heldige og ramme noget, som folk synes, men gode er de ikke, fordi ideen er misforstået. En diktator er per definition en antidemokratisk, undertrykkende instans, og derfor ikke god. Man kan højst skelne mellem dårlige og rigtig dårlige diktaturer. Jeg ser på Sydamerika, altså der er en perlerække af tumper. Diktatorer kan vel godt gøre, at man som menneske har et trygt og ubesværet liv. Men jeg er da ikke i tvivl om, at der fra tid til anden er dukket diktatorer op, eller folk, der ligesom har en form for enevælde, som gør godt for et folk. Ligesom hvis man nu skar de mest refleksive sider af den menneskelige hjerne væk, så vil det sikkert også være lettere og mere trygt at leve. Og det er fordi, at diktatorer er nogle kvej. Det er derfor, de bliver diktatorer. Det står første sætning i diktatorhåndbogen, det er, at du skal være dum som en dør. Men problemet er jo, at den dag, hvor de ikke gør godt for folket længere, så kan man ikke vælte dem. Så er der ikke nogen måde at stemme den ud efter 4 år.